Alta. Alta er overskyet næsten døgnet rundt. Der er ikke meget nordlys. Og det kommer heller ikke nat, siger de norske jenter, jeg lige har snakket med. Så planen det er, at vi tager lidt længere sydpå. Vi tager skinen på nakken, og så er det altså bare ud i fjellet og så afsted. Er I friske? Ja. Ja. Akkurat. Vi er i Alta, i Instrumentbutikken på Løkkevej 6. Det er i centrum af Alta. Det er ganske fantastisk. Her bor vi stort og flot. Og i dag har vi haft besøg af Solvej, vores udlejer, som har sørget for, at Jæbe, han kan ligge på ren skin hele natten, hvis han har lyst til det. De lugter. Hun har sørget for, at vi kan komme til Kautokeino på lørdag. Hvornår er det? Mandag. Vi skal ud isfisk med hende søndag, og lørdag skal vi til fest med hende. Så det bliver alt i alt rigtig godt. Det virkede utroligt behageligt. Hvad sagde du? Så kom så baby, giv det til mig. Giv det til mig. Var det så bare Martin? Ja. Hvad med gode sager vi har her? Rom og smøger. Var der nogen i nat? Ja, der kommer damer. Kommer Karen Bundgaard i nat. Jeg tror hun bliver helt begejstret, når hun ser den her. Det var fint, det er en lille bule. Det her er vi drikker. Madam, madam. Hvad er det, du ikke forstår, hva'? Så kører du kilo i morgen. Hvad er der med dig? Hvad? De knipper deres forældre. Hvad er det, du ikke forstår? Hvad? Jeg vil bare ødelægge dem. Jeg vil se dine øjne. Jeg vil ikke se din linse. Jeg vil se dig i øjnene. Du er så kold. Vi drikker. IQ. Dans IQ. Cause I'm a family man, and I do what I can. Woo! Look, I found her. Damn. Red coat. Look, I found her.